Hej og velkommen til A Day in the Life som køleskab. Dagen går med, at jeg bare sådan brummer lidt. Jeg vågner ved en 7-tiden ved, at der er nogen, der river op i mig. Det er altid lidt grænseoverskridende at få invaderet ens privatliv på den måde. Man vender sig selvfølgelig til, at forskellige mennesker bare åbner en op og kigger dybt ind i ens inderste ende og bare lukker igen uden at sige noget. Så i løbet af eftermiddagen, så chiller jeg ligesom bare. Nogle gange så tager jeg en middagslur indtil nogen åbner op igen. Det er ikke altid, jeg har så meget at byde på. Jeg prøver at gøre mit bedste. Jeg drømmer om at leve af at synge på en stor scene. Måske spille på Orange en dag. Men for nu så brummer jeg bare og øver mig på mine tunes.